Hej alle sammen, og velkommen til en video. Mit navn er Mikkel på min YouTube-kanal, der er sådan en fodboldsofa. Vi er lige kommet ind i den anden halvdel af år 2022. Men første halvdel har været rigtig skidt. Rigtig skidt. I hvert fald med til krig, massedrab. Og især i går. Så, og det her, i dag er den 4. juli, som også er USA's afhængighedsdag. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er i hvert fald 4. juli. USA's nationaldag. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det hedder. Ja. Men den 24. februar 2022, der invaderede Rusland Ukraine. De vil have Krimhalvøen tilbage. Ukraine var jo under kontrol, da Sovjetunionen var der. Det samme var Krimhalvøen. Lige nu her, der har Putin og Rusland fået overtaget Luhansk-regionen, som udgør den ene del af selve Donbass-området. Den anden del er Donetsk. Hvis Ukraine mister den, så er Donbass-regionen igen under russiske styrker. Og her for cirka måneder siden, der var en bil, der kørte ind i masser af mennesker på grund af flugt fra politiet i Berlin. Virkelig voldsom. For et par uger siden, for cirka et andet år siden, der var skyderi under Homo Pride i Oslo. Man var psykisk syg, han der er gerningsmanden. Og i går i skete noget i lille Danmark. Næsten er mindre noget end det her, dog ikke med homoseksualitet. Den 3. juli 2022, lige hvor det tog det fra, det var afsluttet i Danmark, der kom der en masse skyderi fra en 22-årig etnisk dansker. I Storcenteret findes bare mig i København. Det har jeg nok hørt om. Tre personer, de er døde. Det er to unge mennesker, en dreng og en pige på 17 år, begge på 17 år, og en russer på 47 år. Selvom den russer, der blev skudt, så er det jo også det. Altså, nu står vi Rusland med den her Ukraine. Hvis der er nogen af jorden, så er det Putin. Så ham der er en 47-årig russer fra Fields, han var uskyldig. Det er bare i forhold til, hvis I har sådan folk med russerne, ja, men det er stadig voldsomt. Altså, et skyderi i lille Danmark. De tror, det her skulle være større. Det er bare nemo. Det her, det skulle være den største skyderi siden 2015. Hvad var det? 2015-2016, hvor der blev skudt på Krudttønden i København. Også egen lille Danmark. Altså, der er jo nogen, der har mistet familiemedlemmer. Altså, selvom jeg bor på Jylland, så er jeg fra Sjælland. Det meste af min familie bor over på Sjælland. Så det kunne sagtens være en af dem, men det er jeg glad for, at det ikke er. Men det er da stadig synd for de mennesker, der bliver dræbt. Og hårdt såret. Jeg er faktisk 10 blev skudt, 3 døde. 4 hårdt såret, 3 de er i OK-tilstand. Men en af de 4 hårdt såret skulle være i kritisk tilstand. Det betyder, at det er ude. Kommer der 3 død, eller kommer der 4 død? Men jeg håber, det går godt. Men I skal ikke være bange derude. Det er sjældent, det her det sker. Og ved godt, vi har oplevet masser her i Europa her på det seneste. Men I skal bare tage det roligt. Der sker ikke noget. Og det bruger her. Vi har... Altså, der er så nogle grove varter, der tager sig af det, og det var heldig med at få fat i jer. Han gerningsmanden. Der sker ikke noget. Og jeg kan også lige nævne, der var også en her jagtulykke tilbage i december i januar. Mellem Viborg og Herning, hvor en 50-årig... Altså, en ældre jagtkammer jager, der skød sin kammerat. Men der sker ikke noget, i sådan noget. Bare tage det roligt. Selvom vi er et lille land, så er vi et dejligt, lille, trygt land.
Ja. Tusind tak, fordi I så med. Husk ikke, at I like og abonnerer. Og så bare tag dig roligt ude. Og så ses vi igen snart. Det er godt. Hej. Nej, forresten, jeg skal til Holland og Belgien, så det går her lige snart. Så det kan være, der kommer et par togvideoer i Holland, fra Holland og Belgien. Ja, det er godt. Hej.